Jeg er rejsende, og dette er mit hjem. Jeg er en af 7 milliarder. Jeg er årsag og virkelig. Jeg giver, og jeg tager. Jeg trækker dig i luft, fuldstændig vel, jeg tager. Dette er mit hjem. Jeg er en borger af verdenen. Lige meget hvem jeg er. Lige meget hvor jeg er. Jeg er ærlig nok til at sige, at dette er vores hjem.
mig til at høre, hvem vi bliver venner med, hvad vi kan lide, hvem vi følger, hvordan vi følger, hvad vi deler, hvor vi går, og hvem vi bekymrer. Om vores bror og søster tværs over kloden. En Gaza i Tunesien. En elev i Oslo. En mor i Newton, Connecticut. Et barn i Monterrey. Alle lever i dag, venter på i morgen, klar til at rejse sig. For retfærdighed, for forståelse, for medfølelse. For dem uden nogen stemme, som mig siger, er der nogen, der lytter? Restless hearts beat like thunder, echoing from the square. A fire burns just like the passion in those gathered there. People waving banners, chanting as cameras roll, carrying the torch of justice for one and all. Oh, they carry the torch for one and for all. Here we are, and now the story is changing. Can we hear beyond the words they are saying? Maybe when all sides can rise above the noises, we listen to the voices of the world. Hear the voice of my dad. The job that he worked has gone dry. A world away, there is a mother too worn out to cry. And all the young, raised in a cradle of war. It's the only life they've ever known. Somehow there's got to be more. There's got to be more voices that say someday there must be something more. Here we are, and now the stories are changing. Can we beyond the words they are saying? When all sides rise above the
Sidst men ikke mindst til en speciel gruppe, der har åbnet deres hjem, deres hjerter, og ikke mindst deres køleskab for os. Vores værtsfamilier. Hvis du er interesseret i, hvordan du eller nogen du kender kan blive en del af en fremtid af Peoplecast, eller du vil høre mere om Camp Up People, så kan du mødes med Oscar hernede foran scenen efter showet, og du kan besvare alle dine spørgsmål. Men nu, syng endelig med på vores temasang, Up With People! Up with people, you meet them wherever you go. Up with people, they're the best kind of folks we know. With more people, little people everywhere. There'd be a lot less people to worry about. A lot more people, a lot more people, a lot more people, yeah. Holdet er cirka 100 personer. Det er så med staff, hedder det. Ja, altså teknikere og hjælpere. Ja, men teknikere, det er faktisk det er de unge mennesker, som rejser med. De er alt sammen en del af at få sat scenen op og få ud at lave alt det her frivilligt arbejde, som de skal. Så det er faktisk, der er ikke sådan, der er nok en uddannet tekniker eller to med, som laver lyd og sætter scenen op og sådan noget. Men ellers så er det faktisk noget, som alle er med til. Så de er næsten alle sammen optrædende? Alle sammen er optrædende, eller på en eller anden måde en del af showet. Ja, nogen styrer lyset og sådan noget. Så. Og nogen står bare og synger med i kor måske? Ja, lige præcis. Ja, okay. Ja. Men hvornår kommer de unge mennesker? Jamen, de kommer fra den 11. af, og så bliver de ugen ud. Okay, så de ankommer den 11. Ja. Og hvornår er showet så? Det er den 15. og den 16. november. Ja, okay. Det er begge dage. Ja. Så hvad bruger de så den tid til fra den 11. til den 15. Ja, først og fremmest så bliver de indkvarteret hos værtsfamilier her i byen, og så skal de ud og lave noget frivilligt arbejde nogle forskellige steder. Så det er det, deres tid kommer til at gå med, og så har de også noget tid, hvor de har nogle forskellige workshops og sådan noget internt i gruppen. Og derudover så har de også en af dagene, så har de det de kalder en værtsfamiliedag, hvor de kommer til at bruge hele dagen sammen med deres værtsfamilie, hvor de tager ud og laver et eller andet sjovt, en eller anden aktivitet, som de synes kunne være sjov, værtsfamilierne. Ja. Malene, man kan jo sige, at kulminationen på gruppens besøg, det er optræden. Men nu nævnte Linnea jo lige, at de skulle ud og lave noget frivilligt arbejde. Ja. Hvad er det for noget? Jamen, faktisk ved vi ikke endnu, hvad det skal være her i Roskilde. Men konceptet i Up With People er jo, at man rejser rundt i hele verden. Man bor ved værtsfamilier, får ligesom den her kulturelle oplevelse af det. Og så arbejder man frivilligt i det lokale område, hvor man er. For ligesom at få et indblik i alle lagene i samfundet, hvor man tager hen. Og i Roskilde har vi snakket om, at jamen, der kan være mange ting, man kan lave. Roskilde er jo en meget frivillig by, så det er jo fantastisk, der er mange ting. Altså, Gimle har jo hjulpet os nu her, hvor vi har et kontor, hvor PR-teamet, altså det er det, de holder til. Ja. Det holder de til. Ja. Der kommer også nogle skoleprojekter, hvor vi sådan skal ud på skoler og lave nogle forskellige workshops med eleverne og sådan mange forskellige ting. Men det er som sagt ikke fastlagt endnu, så har man nogle gode input, som er meget velkommen til at foreslå et projekt til os. Ja. Så Linnea, det overordnede formål med Up With People, hvad er det? Umiddelbart skulle man jo tro, at det var sådan noget Holiday on Ice, der kommer rundt og laver forestillinger, men det er det jo ikke. Nej, altså det er meget mere end som så. Altså ligesom Malene sagde, så er det et koncept. Altså det handler om at gøre noget, altså frivilligt,
og bo hos værtsfamilier, og så også at optræde med deres musical. Men man kan sige, at det er en udveksling af kultur, og begge parter får noget ud af det, fordi værtsfamilierne, de får jo ligesom oplevelsen af at være vært for nogen fra udlandet. Og dem, der kommer her, de får lov til at opleve Roskilde og se vores by. Og ligesom alle parter får så på den måde ud af det. Fordi det er en enormt givende oplevelse at have nogen boende, og også at bo hos en familie fra en anden kultur. Fordi de her rejsende, de kommer jo fra cirka 20 forskellige lande, og fra hele verden. Det er jo både USA og flere steder i Asien og Mexico og i Europa og alle mulige steder. Så kulturudveksling. Ja. Malene, nu nævnte Linnea det her med, at man får noget ud af at bo hos en værtsfamilie. Mm-hmm. Det ved du jo en hel del om, for du har jo selv rejst med Upwith People. Det har jeg. I et helt år faktisk. Først som medrejsende, og derefter så arbejdede jeg for dem. Så jeg har ligesom været på begge sider af det. Og jeg har boet ved mere end 30 forskellige familier på det år rundt over i hele verden. Jeg har rejst rundt i USA og Mexico og Filippinerne og rundt i Europa også. Så det, altså, som medrejsende, der er det, at du er en af deltagerne, vil jeg jo måske deltagerne, kalde det. Ja. Medrejsende, det lyder bare som om du Jamen, tøffer bagefter de andre. Ja, nej. Du var med. Jamen, det er fordi, jeg var med. Det er, når man skal oversætte fra dansk til engelsk, så det er lidt svært. Ja. Så hvor var du henne så? Jamen, du har nævnt USA og Mexico. USA startede vi i, hvor efter vi rejste til Europa, og så rejste vi til Mexico og sluttede den første tur. Og så den anden tur, det andet halvår, der startede vi igen i USA, og så rejste vi til Mexico, og så rejste vi til Filippinerne og sluttede der. Okay. Ja. Hvor mange steder når I at besøge, sådan, altså rigtigt at sætte jer ned? Altså, det er sådan nogle 6 måneders moduler? Ja, altså normalt så er vi 1 uge i hver by, så er det mere eller mindre. Det er så 28 steder? Bortset fra den første måned, hvor man har en base i, normalt det er i Denver i Colorado i USA, hvor man ligesom lærer showet, og man kommer lidt sammen som den her gruppe og lærer hinanden bedre at kende. Og så tager man så på turné. Ja, og så er det 1 uge i hvert land? Eller? En uge i hver by. Ja. Så hvor mange lande når man så at besøge sådan rundt hver vejene? tur vil gerne på 2 kontinenter som mindst. Ja, og lande? Og lande, altså det er jo lidt forskelligt, fordi i Europa er der jo mange små lande, og i USA er der jo ikke så mange lande, men mange forskellige stater. Ja. Så det er lidt svært at sige, hvor mange lande. Men det hedder, konceptet er, at man vil gerne nå 2 kontinenter. Okay, så det som er mere minimum. På kontinentbasis. Ja. Og Linnea, du har været med på en tur, kan man sige, ikke? Altså et halvt år. Ja. Hvor var du henne? Jamen, jeg var faktisk ligesom alene, både også i USA og Filippinerne og Mexico, og så var jeg også i Taiwan. Så ja, igen, der var jeg, altså det var 2 kontinenter. Nej, 2 kontinenter fra Mexico. Ja. Men nogle andre lande, udover USA. Ja, lige præcis. Ja. Hvad synes du fik ud af at rejse med sådan et halvt år? En hel masse. Altså, Upwith People har for mig nok været den bedste beslutning, jeg har taget. At tage med ud og rejse med dem indtil videre. For man lærer så utrolig meget om sig selv, og om hvad man er i stand til, og det er bare en fantastisk mulighed for at se verden, og også opleve verden og opleve kultur, fordi i og med, at du bor hos værtsfamilier, alle de steder, du besøger, så får du et helt andet kig ind i kultur, i og med, at du ligesom ikke er turist et sted, du bor ikke på hotel. Du bor hos en familie og deler deres hverdag, og er ligesom med til i familiens dagligdag. Ja. Som ikke kan planlægges som en chartertur. Nej, netop. Altså, det er jo folks liv, ikke? Så man får et helt unikt indblik i. Ja. Og så også bare det at lære så mange mennesker at kende. Altså både værtsfamilier, men også i gruppen, hvor der også er mennesker fra hele verden. Altså at rejse sammen 100 mennesker, sådan unge mennesker, det er temmelig unikt.
Og hvis jeg må indskyde noget, nu kalder du det selv for en chartertur, og det vil jeg bare overhovedet ikke sige, at det er. Nej. Fordi vi har virkelig et stramt program, og vi laver rigtig meget. Og der er også sådan her uddannelsesdel af det, hvis man kan sige det sådan. Education program kalder man det også på engelsk. Hvor man ligesom kan få nogle forskellige internships, hvor man kan lære sådan, for eksempel Linnea ved jeg, hun var education intern. Ja, det er som et praktikophold, man kan få, mens man rejser. Okay. Og jeg selv var administrerende intern, så man får ligesom nogle forskellige roller, og altså man kan putte det på sit CV. Jeg ved selv, jeg har fået nogle jobs her i Danmark ved det arbejde, jeg har gjort for Up With People, mens jeg rejste. Så det er ikke charterferie. Det kan godt være, at vi er heldige at få nogle dage på en strand på Bahamas. Ja. Men så skal vi også ud og lave noget, altså rydde skrald op, eller male nogle huse, eller tage på plejehjem og hygge sig med dem, eller være i skoler, eller hvad det kan være. Og det er også, altså Up With People, de fokuserer meget på ledelse, at de gerne vil skabe gode ledere. Det er simpelthen en del af programmet, at de gerne vil have, at man påtager sig lederroller også undervejs, og lærer det, altså skaber gode ledere. Sørg for, at den her gruppe kan udføre et eller andet arbejde? Eller hjemme i deres eget lokalsamfund. Så man ligesom, du ved, man er sammen her, og så kommer man ud og ser verden og får det sit eget verdensbillede, kan man sige, fordi man er ude og opleve det. Medierne siger alle mulige ting om, hvad der foregår alle mulige steder i verden. Men her er det ligesom meget jordnært. Man kommer ud i lokalsamfundet, man arbejder med menneskerne, og så får man sin egen opfattelse af, hvad der foregår. Og så kan man ligesom tage tilbage her til Roskilde og gøre en indsats, fordi nu har man ligesom, man har fået nogle værktøjer til at håndtere forskellige ting. For at udvide sit verdensbillede også. Ja, bestemt. Helt sikkert. Ja. Når man sådan tager afsted i et halvt år af gangen, så må det jo koste nogle penge. Betaler man selv, eller er der nogle legater eller sådan noget? Ja, altså man betaler selv for at rejse med. Og der er legater, man kan søge. Jeg vil sige det sådan, selvfølgelig er det ikke helt billigt. Det er jo ikke billigt at rejse i et halvt år, men efter alt det, man får, man betaler en pris, og så skal man ikke betale mere. Og det er for mad og værtsfamilie og alt det der. Jeg selv synes, det var ret mange penge lige at skulle finde. Sådan på 5 måneder havde jeg selv til at finde de her penge. Jeg fik nogle scholarships fra Up With People. Jeg arbejdede rigtig hårdt for at tjene de her penge sammen, og det lykkedes. Så det var ligesom den første oplevelse. Og så da jeg kom afsted, så er det bare de penge, jeg nok har brugt, som jeg har brugt allerbedst. Jeg har virkelig fået meget ud af det. De er godt givet ud, de rigtig penge. Godt men de skal jo findes. De skal findes, men det tror jeg. De fleste kan, altså hvis man får et fint job og kæmper lidt for det, så skal man nok gøre det. Og de er virkelig godt givet ud. Ja. Nu var du afsted 2 gange på 2 hold, og er det almindeligt, at folk bliver en sæson til? Om det er almindeligt, det ved jeg ikke, men man kan tage et halvt år, ligesom Linnea har gjort, og så kan man tage et andet semester, også som studerende, eller man kan søge om at få et job, og så rejse videre med. Så der er ligesom sådan flere muligheder for, at man kan blive ved med at rejse med Up With People. Men det vil sige, hvis man vælger at blive et år, tage med et halvt år mere, så laver man noget andet, end man lavede på det første år. Man rejser nogle andre steder hen, og det er med nogle nye mennesker. Så på den måde, så kommer der nye oplevelser ud af det. Og så på den her uddannelsesfront, så er der også nogle andre opgaver, man får derfra. Så det er ikke, selvfølgelig er oplevelserne anderledes, men det er ikke det samme, man kommer igennem, kan man sige. Nej, det vil jeg ikke synes. Det vil jeg ikke synes. Og også, der er også den her nye program i Up With People, at man kan faktisk studere samtidig med, at man rejser med dem. Sådan at, når jeg for eksempel går på universitetet, så skulle jeg tage ud og rejse et halvt år med Up With People, i stedet for at tage på et universitet i et andet land. Så får jeg noget undervisning, mens jeg rejser, og så er der en eksamen i slutningen, og så får jeg de der CSTS-point. Dem får du? Ja, okay, det er jo fint. Det er en rigtig god måde at kombinere oplevelser og praktisk arbejde og uddannelse på, synes jeg i hvert fald. Ja. Når du så valgte bagefter at
at blive ansat Mhm. med Up With People. Ja. Hvad var forskellen så på de 2 første? Det var ansvar, tror jeg vil sige. Mm. Jeg fik meget mere ansvar, og det var rigtig, rigtig fedt at få så meget ansvar, og det var rigtig hårdt. Mm. Men jeg har lært helt vildt meget af det, som jeg har brugt nu her, når jeg har søgt jobs her i Danmark, og på mit studie er jeg meget aktiv osv. Så det var helt klart den største forskel. Mm. Hvad studerer du? Jeg studerer journalistik og virksomhedsstudier ude på RUC. Okay. Ja. Så det er lidt en fortsættelse måske af... Det kan man godt sige, ja. Det kan man godt sige. Nu, mens jeg arbejdede for Up With People, der var det jo også meget med kommunikation, og jeg var ude og holde oplæg og lave workshops med klasseværelser, eller i klasser og sådan nogle ting. Ja. Så ja, den del kommer lidt videre. Der er noget udadvendt virksomhed, ja. Som du så fortsætter nu, ja, og lige præcis. kan drage nytte af dine erfaringer. Helt sikkert. Ja.